Med de fire-outen on the clock i dag og nat, så sætter han mig i dag west to stow. At jeg får mit fjernsyn, den må jeg aske sit. Det har jeg glemt i flere dag. At kikker mig på video på fjernsyn og TV, og så tar jeg til bank og e-mail. Men fire-outen, det er 20 kassen, det er med garanti. For fire-outen, det er helt speciel. For så skal jeg se dollars. Ja, så skal jeg se dollars. For det er der lige godt noget med mening i. Tidt sprinter i Wallers. Og så se dollars. Så skulle man tro med wasseren, og med brændt i himmeri. Jeg snakkede med JR i går, jeg ringer ikke med. For i mit hav, der boler olien op. JR vil tyve mit olie, men sit det vil lade en sæl. Han blev så ud, han nærer fattig op. Men så kan man i tanke om at have i flaske, der står hver ven og sætter medicin i sig. Det er sådan en skiværk, som er dårlig med mag i dag og hår. Hallo, jeg er, du får et flask, så ski. Jeg tager blom og dollars. Jeg tager blom og dollars. Fordi der ligger noget med minden i. Tid prinser i Wallers. Og så i sig dollars. Så skulle man prøve med vores og dumme brændt i himmel i. Og hele bitte rockerfarm, hun er så pæn i hurt. Og det var også med at lade være. Med Bobby, hej og øvre, så tog vi et slag kort. Det er sådan et spil, hvor man skal have sin klæde. Men så i dag kom Bobby hjem, der er sgu det et stik. Ej, gav mig hjem på hurt, væk skidte dreng. For hej har fået en ugang, hvor det var, der foregik. For hej har fået mine nøje bøser i seng. Jo, jeg er glad ved dollars. Jeg er glad ved dollars. For det er der lige godt noget med minding i. Tidt prinser i Wallers. Og så is i dollars. Så skulle man tro med wasser, hvor man brændt i himmel i. Og tænk, jeg mødte Sue-Ellen i Føtex her i går. Hun har været ESC på i mink. Og jeg blev inviteret hen til South Park, hvem hun bor. Hun tøbte nu lige godt, vi skulle have i drinks. Men der var godt nok nogle ting, blev vi at tage derhen. Alene ham, jeg er det et dumt swing. Men så så Ellen, hej, slet den her, min bitte ven. For hej, jeg rest på samping med Christine. Så Ellen. For nu har de så stop. Det kommer en igen, så vidt der ved. Men det kan også være det samme for pamp og slag op. For Bobby har jo flere penge med. Men nu i aften kan der vist nogen, som jeg skal se. Det er jo noget, der hjerte er dollars over nok. Så har man ellers sat mig i stav i klokken net. For jeg skal snart se, at jeg har fået en anden trok. Så jeg skal have sit dollars. Jeg skal have sit dollars. For det er der lige godt noget med minding i. Tidt prinser i Wallers. Og se sit dollars. Så skulle man prøve med wassel, hvor man trænd i himmel i. Jeg skal have sit dollars. Jeg skal have sit dollars. For det er der lige godt noget med minding i. Tidt prinser i Wallers. Og så is i dollars. Så skulle man tro med wasser, hvor man brændt i himmel i. Jeg skal have sit dollars.
flaska och säg dollars. Vad det har ligat någon mening i.